Bakudam dam day, bakudam dam day. Hallo Dorat? Dorat, hvis du får det inden for et minut, ikke, så giver jeg dig personligt selv 10.000. Så det betyder, at der er kun én kvinde i dit hus. Nigga. Bro, skal vi gøre det, eller skal vi spille det, eller hvad? Ja, jeg er lige ved at finde Jakobs krigeskin. Bro, fuck du, bro, da jeg spillede det der Snowplow Simulator. Eller fucking Jakob. Treasure Hunt. Hearthstone X Pro Gamer. Ja, det var Det er det. 10 ja, venner. det skal. Men jeg fandt ud af, at jeg har mig en Roblox-kamp, der hedder Skibbity Sigma. Fuck, skal jeg logge ind på Robben for, mand? Jakob, hvor meget Roux havde du nu? Jeg har 0 nu, fordi jeg købte et face sidst. Sådan en pige-face. Bare sådan et basic ass face. Men Hvad det der er, kan det er, du det er give? classic faces, så det er sådan, det er ass jo. Nej, det er godt. Hvad hedder det? Kan du bruge den til en pige-skin? Jamen jeg forstår ikke, hvordan det er, jeg får sådan ansigtsshapen. Jeg sværger, det er unisex, det han har. Jakob, kig snap, man kan få sådan nogle... Hvad hedder det? Fuck, jeg glæder mig til at se Roblox om 20 år. Ja. Skriv lige en Man kan kalender. få sådan en avatar her. Virkelig billig. Bro, jeg sværger, man skal bare sådan go for that shit. Men det er faktisk ikke engang dumt. Hvad har I find that? Hun har bare en basic face, ikke? Men sådan, hvis du bare putter din face på, så er den exclusive nok ud. Altså bro, går I ind i game? Ja, lige om det. Ja, gå ind i game, Ali. Jeg har 2 rogues. Efter Fuck dig. Dræb dig selv, bro. Lad os en rigtig reels. Okay, det er et problem, din fede svin. Jeg siger bare, join i game, og så siger du, hold din kæft. Hvad mener du? Du ved sgu da godt, at vi laver din post, mand. Nej, jeg gør ikke. Jeg ser TikTok. Skin. Hvad er dit skin, bro? Bro, går I ind i en lobby, eller hvad? Hvad alt skal jeg gætte? Har du rogues? Ja, Jeg har 2. How you find Jakob, it? kan du lige- Hvordan kan du- finder du det der? okay, vent, jeg ser, om jeg kan finde det på hjemmesiden. Jamen jeg er inde i Apgar. Hvad hedder den? Ja, appen, så bare prøv at søge på Girl Avatar. Så kan du se sådan nogle full skins. Det er fucking klogt jo. Ja. Bakugandante, batutan langbe boy. I kan vente, hvad hedder den der? Fordi jeg kan ikke bare søge præcis den op. Og... Hold on. Bro. Jeg tror faktisk ikke, at... Men jeg viste dig den her. What the actual fuck? Den har ikke et navn. Bro, går I snart ind i game? Den via e-mail. Har du sendt via e-mail? Jeg sender linket via e-mail. Det er fucking sjovt. Det er en e-mail. Sig det shit, nigga. I hvert fald den, og så er der også flere. Men jeg kan kun finde sådan, jeg har gået ind under avatars og sådan gul, men de koster alle sammen noget 300, jeg ved ikke hvordan du har fundet til 75. Men du skal bare finde en, der ser lidt opgået. Du har en face allerede. Ja. Det ej. Så Jakob, budgettet det er 200. Jeg har 200, jeg kan give. Du skal bare gætte den her 75 en her, det er sådan godt for Montisne. Skal jeg sende dig 75? Kan du godt, hvis du lyster.
Og min ikke. Percent der 75 routes. To meet servants. 3, 2, 1%. Man sender Robux hinanden. Men jeg logger lige ind på... Hvornår? How the fuck you do that? Ved jeg Pro Nigger 65. Jeg har en group in this hole. Det er en community i dag. Jeg har brugt... Altså, the Jeg har max 82. friends, bro. Jeg har 82 Robux right now. Køb en diller. Jeg har aldrig, hvad skal jeg købe? Jeg ved det ikke. Bro, går I snart ind i game? Jeg er så desperat og ventet. Okay, Bro. 2 minutter. 2 minutter. Bro, hvad laver I overhovedet? Jeg Jeg skal have et skin et skin, altså i Fortnite eller Hey. Roblox. i Robben. Nå. Vent, hvor fuck er det, man ser saved shit hen? Nå, customize. Okay. Ja. Prøv at gå ind i shoppen. Skal jeg købe ham der Angry Face kostume? Hvor fuck er han, bro? Søg på ham. Anger face. Okay, Arl, er du klar til at være så god? Jeg join mig. Kostume. Jeg joiner. Oh my god, har du rigtig godt på? Ja. Er det bedre end lige godt, Jacob? På det er mosser. Mossen, hvis hun var blond. Er vi øde eller hvad? Men Ja, skal vi godt join af, Ali? Er alle inde det så? Nå, jeg skal 2 godt join. minutter. Ali, hvad fuck er det for et klamt bøsseskin, du er på? Fucking lækkert. Nej, det er klamt. Bro, ikke sig som om du ikke vil fab til det. Lad os klik play, klik play. Vent, nej, ikke nu. Oh my god, Jacob. Fuck, hør det lige der. Join! Join! Fucking stær sin tid. Hold din. Nu synes jeg lige, vi slapper af. Play, nu er klik play. Play, klik, Hvad? klik, klik. Hvad fuck er det her, bro? Skal jeg join queue? Leave. Lige hvad? Ikke klik Back. play. Hvad skal vi? Vent! Fuck! Ja, Skal jeg her ikke nu. gå ind i midten, eller hvad? Jeg er her nu. Okay, klik play nu. Er jeg inde nu, eller hvad? Lige sige, I sådan er inde i det her. Hvem er det, der hedder Deep Ja. Pick? Hvem er Mig. det, Deep Pick? Er vi alle inde? Er vi alle inde? Mig. Ja. Men altså, Jacob, er I et spil? Eren. Oh my fucking god. Jeg var Nå. lige ude og have noget Warzone, når det bare startede. Vi er inde i queue. Jeg joiner. Hvad hedder du? Jakob. Buddha Du har Den hedder Buller Squad. Hvad fuck er det for et skin, du har på, Dorit? Han kan få se os. Fuck Carstone Gamer. Fuck, det er Hvorfor er jeg lige så høj som Carstone? Hvor du Hallo? fucking høj. Dorit, hvordan har du obtanet det der skin? Jeg kan prøve at se Har du min- købt Jeg det? ved det ærligt ikke. Det er sådan, Mig og E fandt. det her. Har du Er set det gratis, E, bro? eller koster det? Det koster. Jacob, Har du set E, bro? hvad Han hedder ligner han? en bums. Hvad hedder han? Ved Jacob, du ligner hende af den klamme veninde. Hvad hedder E? Er det E, det der? Unknown gamer. Er det E, den er rotte? Unknown gamer. Hvorfor er E så lille? Hvorfor er E så lille, bro? Og han har en delfin på maven. Eller hvad hedder du? Mig? Carstone X Pro Gamer. Hallo Jacob, Mhm. jeg kan jo sende dig sådan noget Hvor? syge route, så kan Lige du her. bedre høje. Cornerstone gamer. Facts. Nej, X Pro Gamer. Put some respect on my name, Tøj nigga. gør virkelig meget. Og glæde navn, det kan. Hold din kæft, Dorit. Alt det hele der skin, jeg er på, bro, det er gratis. Jacob, vi skal være så slay. Hvad skal vi hedde? Hallo, hvad går du ud på? Hvad går du ud på? Eller hvad skal vi hedde? Robinson. Okay, Jeg ved ikke. Okay, hold on, vi skal virkelig vælge Det er bare challenges. Hvad skal vi hedde? Hvad skal vi hedde? Hvad skal jeg her? Hvad skal jeg her? Okay, jeg hedder... Vi skal vælge sådan 3 group leaders eller sådan noget. Hvordan vælger jeg ud, hvorfor en gruppe jeg er med i? Vi venter. Eller hvad skal vi hedde?
Skal jeg hedde Amelia? Nej, ja bro, jeg ved hvad jeg hedder. Skal man bare vælge et pigenavn eller hvad? Hvad kan man ændre navn? Nej, Coldstone, du skal hedde et eller andet original. Jeg sværger, jeg hedder Lyra. Bro, kan jeg ikke hedde... Bliver du bare det samme som du hedder? Nej, jeg har bare ændret et Okay, lidt. jeg Skal hedder jeg Ellen. hedde Lyra? Ja, jeg hedder Ellen, så. Jeg vil lige ændre noget. Hvordan ændrer man? Fuck, det er genialt. Hvad? Jakob Rossier. E? Hvad når du hen? Jeg ved det ikke. Fuck, det er Hvordan fuck ændrer du? Jo bro, jeg kunne ikke nu ændre navn. Burde Nu havde jeg det bare det vide, samme. Der er den der er lidt grim. Jakob, skal vi se, om jeg kan holde streaken? Ja, det var spændende. Oh, Joe. Hvad er det her? Man, Joe, mama. Oh my Vote for god. team leader. Hvem skal vi vote på? Deep pick. Det er også valgt. Jeg har valgt ordet. Din. Jeg blev Nej, jeg bruger det. Jeg vandt hver gang. Skal vi ikke på samme hold eller hvad? Okay, hvad er det, der sker, når der man sådan hører din pik? Vent, jeg skal lige finde Lyra. Hvor er Lyra? Ja, jeg skal have Lyra på holdet. Nå, ja. Skal vi bare være gul power, eller hvad? Ja, okay, 100 vi kun er gode. Se lige, hvor grim I er for Ew, resten. please vælg mig, please vælg mig, Dora. Hvem jeg vælger? Yes! You're some next. Jakob, skal vi have de der lækre drenge? Jeg sværger på alt. Så bliver jeg bare pakket vores gruppe op i. Pink is the best. Pick me pink. De er på pink, dem der, de lækre Jakob, skal vi drenge tage der. ham der lækre dreng? Ja, 100%. Nej! Nej! Prutte Anna! Prutte Anna! Hun ødelægger teamet så hårdt set. Hun hedder Prutte Anna. Det er fucking sjovt, det der. Jakob, vi skal lige skrive Der stod der. Brudt på min. Nej, jeg skrev please put på mig, Anna. På mig. Fuck, hvor genialt. Hun er 100% 12 år. Okay. Det her game er fucking dårligt. Hvad er det, man skal? Er det bare for at Du har en hammer, og så skal du slå på dem der, og så skal du over med dem. Hvad kan Hvad? girl Oh power my gøre god, det? det her gammel er så crank. Bro, tror du, jeg forstår, hvad jeg skal? Jeg følger bare med jer, bro. Men Ja. det er det der, hvor vi skal ramme med hammerne, right? Ja, Hun der skal gøre. Men skal vi lave parkour her, eller hvad, Dora? ja, nej. Du skal op i de der trapper, og så skal du... Bro, der er en anden. Der er en anden, den skal hedde Joe. Bro, hvorfor? Jeg sværger, det er sådan skide basement, sådan det er sådan virkelig region matchmaking. Jeg sværger, alle er bare danskere. Hvor skal man svømme, eller hvad? Det vil jeg skrevet. Ja, og tag hammeren frem, og så skal du slå den her. Men slår jeg dem, bro. Hvad? Tryk på sluknappen. Hvad mener du? Nej, jeg ramte den ikke, bro. Man skal Det- ramme den, right? Ja, Går de i stykker, eller hvad? Fuck, vi er gode af. noget af den dur. Jeg misser dem hele Jeg tiden. har taget den helt til højre, man. Eller venstre. Bro, det er umuligt at misse, eller umuligt at ramme den, bro. Du skal sådan ramme rigtig sådan fra siden af, så du. Prøv Du at vise skal mig sådan hoppe, det lige. Men jeg har ramt en. du skal sådan Wait. hoppe, og så slå. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg ikke rammer dem. Fuck. Fuck, det rammer mig. Bro, kom nu, vi er fucking bagud. Det er så ligegyldigt. Er det Det hvad er det er? ikke ligegyldigt, bro. Det Vi bliver voted out. død, bro. Det er ærligt. Og Men, det siger- de kan bare ikke slå noget. Er der noget, man kan se, hvad der er den, der ikke er taget? Hvorfor forsvinder mine under vandet? På min, jeg får ikke nogen, og jeg slår dem. Vi har dem. Emma, kom nu. Jeg fik den. Jo, hej. Jo, jeg har den. Jeg har lavet den. Vi er 8 ud af 8. Godt, kom over på den Hvad skal side. vi nu? Hvad skal vi nu? Nu skal vi selv placere dem, der er sådan rigtig ordre. Forstår du? Altså, hvorhenne? Ude på dem der, eller hvad? Ja. Kan du se, at de har forskellige dynamikker og alt muligt? Ja. Okay, den. Hvorfor er der så lidt, der hjælper til det? Egentlig. Fordi de taber, bro. I er lort. Enig. Man, you're just tweaking. Er vi enige med det? Man, kill yourself. Bro, fuck, jeg carrier det her hold, bro. Vi vinder. Vi mangler. Noget- Kom nu. Emma. Noget, du... Nej, man har 7 mere, bro.
et vand der. Men er det ikke andet? Nej. Oh my god, vi vandt. Men vandt vi? Ja, tak. Har I vundet? Ja, vi har vundet. Skal vi sige, er du bøsse eller en? Hvem fuck er det, der skriver du bøsse? Er det dig, Ali? Er du Yeah, bøsse? we went. Vandt også. Nej, vi vandt. Så er det det Winner. der hold ikke har også på der. Der står lidt til winner på min skærm. Same, det står der på min skærm. Det står der på 100% ikke på Ali's skærm. Slay girls. Lad mig lige skrive sådan noget. Jakob, skal vi også være bøsse og gå rundt og finde advantages? Jeg sørger på. Jeg har lige fundet et hint. Ja, vent, så skal du følge den, så kan du finde en. Men how that work? Det ved jeg ikke, hvad siger hintet? Kan man ikke sprinte ind i det her The bog? icon on the right. Nå, jeg har 2 Nå. hints. And you gotta find that shit. Men jeg skal det her tools. Så Jakob, Vent, vi skal ikke til voting, hvad? Jeg tror, Jakob? jeg skal nå at finde det. Jakob, Ja, alle fra vores hold er livet. seriøst? Oh my god, det er så genialt, Ali. Det er kun os 2. Jo, Ali, se lige, hvad jeg har skrevet til dig. Ja, se, vi har skrevet det på os. Jakob, vi skal clutch. Ja, du ved, vi har sådan 2 PC'er, ikke? Som er piger. Oh my god, jeg fik et vote steal. Oh shit, that's so Jeg crazy. har også en anden. Det er sådan, man finder jo de Hvad der... fuck skal du? man Hvad finder- skal du bruge det til i den her runde? Man finder de der... Jamen, man kan jo have dem til slutningen, har man ikke? Man finder de der rolls, og så giver den et hint af lokation. Nå, jeg vandt. Nå, ja, det er rigtigt. Men jeg Hvad? tænker, at Greg 2, der er joinet. Noget den du. Og jeg har også fået en ekstra vote. Jeg er den eneste, der spectater dem der. Ja, bro, jeg kan ikke engang se noget. Hvor er I henne, bro? Du skal trykke på den der kamera, og så kan du spectate dem, der spiller lige. Nå. Hvorfor Dem, der skal hvorfor er jeg votes blevet så ud. god til at spille, så snart vi blev gode? Jakob, join lige samtalen med Shrek 2. Hvad sker der med Shrek 2? Shrek, hun er på vores hold. Hvordan er hun på vores hold? Hvordan er der kommet ind på vores hold? Jeg ved det ikke. Du er nødt til Men at komme hjem. Doris, skal vi også vote? Hvis vi taber. Hvad mener du til hvad? sådan, hvis vi ikke vandt, så skulle vi vote. Nå. Så var der en forhold, der skulle ud. La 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 la. Altså, skal de vote på deres eget hold, eller hvad? The silent er ly. Alyser. Jakob, Trisha jeg Paytas. har lige lagt mærke til, at der står jo, at Jakob Halvorsen under. Ja, det er det, der er sjovt. Bro, du ved ikke, om man skal bede sådan 1000 routes Ja. for at ændre navn. Vi må ikke ændre vores, det er alt for originale. Jeg kan overveje os som piger at være de der kommentatorer, som vi altid er. Jakob, jeg sværger, vi skal spille Judy eller et eller andet. Og Bobby, det er så sindssygt at Bobby til Judy. Altså, ja, fuck, men det er så irriterende, at vi ikke laver flere spil. Jamen hvad, vi mangler stadig det Mimikry. Det er faktisk facts, Det- det der. Det er faktisk facts. Vi burde at spille den første Mimik, den der var ham der kineser. Bro, hvad sidder vi og venter på lige nu? Ale, vi har ikke spillet. Wow. Vi har ikke spillet Tryk på det der kamera, og så tryk på det der Jeg bil. kigger på det lige nu, men bro, hvor lang tid Vi tager burde det gøre det lige? som Goods. Hvad? Vi burde gøre det som Unknown Goods. Chooser. Facts. Kig, hvad jeg skrev til dig. Jeg kan godt se det. Sådan noget som det Mimic, ikke? Og der Hvor er du skal hen? vi være os selv, fordi du ved godt, vi er så seje. Altså sådan overvej Bulus, hvor han pull op til sådan...
Ja, du ved, de her piger, de har det måske sjovt, men du ved, vi er ghost slayers. Ja. Bro, men hvad sker der egentlig for jer gutter? Sådan, er I sammen? Ja. Fucking sjovt, deres hold og vores hold, Jacob. Hallo, vi burde have en til med, sådan Daniel, der også skal være en pige. Jeg ved, han er god til sådan noget. Ja. Han skriver bare sikkert Volmer. Nigga ball, nigga ball, nigga ball, nigga ball. Men hvad er det, der blev smidt ud? No, that's crazy. Lol, no. Trisha. Men det er ham, der er den lækre bror. Ja. Hvad hater de for? Du ser, hvor grimme de er. Jacob, 100, vi skal crank så hårdt med piger, så vi ikke bliver vågnet ud, ikke? Og så til sidst Huh? i finalen bare sætte drenges. Under? Nej, 100% du skal Ja. være sådan, den der snegl. Den der Ja. snegl. Men det er jo snyd, det her. Vi er jo Nej. kun tre. Hvad siger man på den her i? Okay, Den er- Stjæl folks flag. Åh? Eller vi kan også finde 4 og flag. 3, vi er 4. Det ligger rundt omkring, så bare pik dem op. Shrek er på vores hold. Hvor er der 2 Shreks, mand? Der er that's Shrek crazy. 1 og så Shrek 2. Og de har den grimme Shrek, bro. Track hold, please. Ja, vi har lækre Shrek. Holder du? Du er sådan en lille rotte, bro. Click anywhere to die. Er der et flag? Ja, jeg fandt også et. Jeg holder vores base i. Nej, men. Jeg går lige ud og får en først. Ja, det er faktisk det der. Bro, jeg har fundet 20 flag. Herovre. Derovre. Jeg tager dem med. Jeg har taget dem med, bro. Den kommer! Hvor jeg er over dem. Hvorfor attacker ikke det hold, som ikke er os? Undskyld. Idioter! Du mener, vi skal til... Jeg hørte alt var over... Nej, vi hørte top var over ved os. Så De er alle sammen sikker for os, bro. Ja, Hallo! Hvordan tager man flagen tilbage fra dem? du skal stjæle. Det var dive på en måde. Mod Hvordan diver man? Din mod de grå. Nej. Hvad fuck er det lavet? Fuck, de faggots. Jamen, Nej, det var forkert base. har du ingen logik? Fuck, hvor genial. Hey. Get his ass. Få ham, Dora. Dora, tag ham nu. Jeg fik ham. Kold. Vi er der snart. Vi mangler en. Jeg kan lige nummi af dig. Leia. Kom her. De tager på vores i. Hey! Sut min fucking pik, Dora. Du er fucking afskyelig. Fuck, jeg har ikke stjælt for os lige før. Sygt min pik. Det var jer, der startede. Det var dig, der startede. Jeg hørte bare Jakob. Dora, hvis de kommer op nu. De kommer op nu. Vi er færdige. Daily. Vi er færdige. Nej. Okay, i det mindste vinder vores to hold, men hallo, I burde faktisk have taget det. Get away from me, nigga. Jeg er godt glad, Ali. Op men. Bum. Ey. Bum. Hvad vi ikke? Nej. De bliver jo sick for os, bro. If you think I'm not getting your flag, you must be dumb. Bro, jeg sidder fast. Jo, der skulle et flag herom. Vandt vi? Vi fucking vandt næsten jo. Næsten, jamen det vandt ikke, bro. Hvem vandt? Det gjorde vi. Vi vandt. Ja. Bro, vi er de bedste. Jakob, vi skal... Oh my god, Jakob. Oh my god. We did our best. Fuck, hvor sjovt. For hvis jeg var i Bulu Squad lige nu, så havde jeg skrevet sådan et paragraf sådan. Even though the odds were against the brothers. Vi er så bipolar. Det er på en helt anden grad, for du ved, det er ikke bare små changes, det er store Ja, men andre. du ved, det er styret. Det er High sådan, unknown to det skal zero. lige være sådan her lige nu.
Det er sådan conscious bipolar. Unknown to user. Ikke lige Bro, vi skulle bare tage et Fortnite game mere, bro. Bro, you won't get it, you won't get it. Bro, det er det værste spil, jeg nogensinde har spillet, bro. Roblox og spille Fortnite med. Hvad? Find en i Roblox og spille Fortnite med. Ærligt. Hvor mange Monties har I i det her spil? Ingenting, bro. Jeg har 14. 1400. Men bro, hvor meget har I lige spillet det her spillet? Jeg har 11.000. Ikke særlig meget. Bro, jeg har 300. Oh, Hvad? Hvad skete der lige? I don't know. Hvad laver vi? Hvorfor skal vi ikke vote? Jeg ved ikke, hvad der sker. Nå, det er fordi dem, der tabte, har kun én person på holdet. Oh my god. Vi er stadigvæk i undertal, jo. Det er legit jer 3 og Shrek. Mod mig og Ja, Ellie og Shrek 2. Prøv at se jer. Hvad er det, vi skal? Hende der, det er en pige, Jacob, der joiner. Nej, det er en dreng. Vi skal lægge alle de der figurer på tingsterne, tror Jeg jeg. som tørle. Hvad? Bro, hvad fanden går det her spil ud på? Der er nye teams. Hvad går det spil ud på? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Hey, Jacob. Vi har bare fået i. Oh my god. Hvad er I? Hvad fanden? Find the pieces and assemble the cast. Let's see how it is. Hvad fuck går det her, Dæk bro? det her op, dæk det her op. Nå, vi skal dække det her. Shit. Det må jeg se. Hvad fuck? Jo, I kan se symboler på det. Symboler. Ja, jeg kan. Nej, jeg gør det. Hvad er det, man skal? Jeg er også som dum. Den skal derind. Jeg ved, at den skal. Hvordan ved man, hvad farven er, bro? Kan du ikke se farven på den, sådan før du tager den? Bro, den er rød, men jeg kan jo ikke se farven på muren. Hvorfor passer den ikke der? Ja, det giver ingen mening. Vi kan ikke placere den. Hvad er Der er det? sådan en masse try again. Vent, ikke Sådan du der. placerer den der lige der. Nej. Men det er jo ikke, den har en firkant på den anden side. Der er alt for mange pieces. Nå, okay, I see how it is. Ja. Så der er nogen, der faktisk ikke passer. Ja. Den der tror jeg, fanden der det? har. Jeg ved også stadig ikke, hvorfor den der ikke passer der, men... Bro, de har ikke fået bygget en skid over det. Hvordan passer den der ikke? Nej, nej. Jeg har brug for sådan en rund ting. Hvad er det, vi skal? Der mangler en mur. Placer mur. Det er- Ja, tak. Er vi ikke færdige? Nej, vi skal... Jeg vil bygge et tag mere, bro. Vi skal blive ved med at bygge, indtil jeg stopper. Vækket. Ja, sådan der. Kom nu, niggers. Vi er så langt bagud. Ja. Så langt tror jeg faktisk heller ikke, ja. Det er de. Prøv at se tallene oppe i toppen. Nå, Er det ikke shit. også? Nå. Der er så mange af den samme brik. Og i den anden side, Fuck, bro. I er så gode. Bro, det ligger bare i blodet. Ja, lidt. Jeg er enig med Nora. Og nogle booze. Eller vi har gravet alt op, jo. Der... Okay, det er jo fucking klogt, det der. That's some fucking cranky. Greg, put that shit on, nigga. Please vote Arian ud. Det kunne være det sjoveste lort nogensinde.
Vi er jo nødt til at gå Shrek-bot. Men så ved Shrek-bot bare, at vi har betrayed. Jeg sværger, Jeg vi bliver faktisk nødt til at vote E. Det er det. Gør den. Jeg står på en E-rage squitter. Jakob, du har jo en vote steal, jo. Sjæl East vote. Fuck, hvor sjovt. Man. Ball. To the ring, to the pin, to the king, this my crown, this my Jeg har lige ring. startet. Young when I win. Everything to see it in your heart. That's good to say, wishing for the stars. Oh, this is how the story goes. Oh, I guess this is how the story goes. Så du I'm fik... gonna take of it. Hvad? Hvad alle skal vi boppe? Og Snora, Hvad? skal vi boppe på? Bob? Nora har ikke. Tror jeg. Jeg har de Jakob? Ja, Du ville synes være proud af mig, hvis du så den genopbygge, jeg ejede lige nu. ved du hvad, jeg skal simpelthen se det. Ærligt. Jakob, sådan, vi snakker om de virkelig de sådan gode tørre alle sammen. Så vil I join mig, fordi jeg vågner. Jamen, Jakob, så vent lige på mig. Venter. Jeg joiner også fint. Jakob, du skal lige have camp på. Eller Jakob? Jeg er på desktop. Jakob? Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Jakob? Vote mig. Vil du høre det gode ved at gå i klasse med Peder Hoff? Hvad så? Det er så vote på De er altid down til lige at poppe en. Ja, det er fucking cool. Sådan, de vil altid lige skåle, bro. I grundforløbsklasse, bro. Jeg var den eneste i hele min klasse. Det er fandme det. Det var fucking depressing, bro. To, Zacharias. Hvad? To Zacharias, ikke? Så nej. Jeg var den eneste. Vent, Nu så bro. Ellie, hvad votede du? Dort. Hvad? Dort, du ved godt, hende er Malou, ikke? Fordi Aha. kunne vi ikke have Kun fået tager, til bro. at tage? Malu Dydal. Ja. Men Crazy. det kunne vi faktisk. Eller, men jeg tror ikke, hun tager fast, jeg tror, hun sådan har prøvet det lidt. Unknown cool. Hun tog i hvert fald en til forfest det samme. Det gør jeg sgu da. Nej, hvad? Bro, du tager seriøst andre folks skinner, bro. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg tog for en pige. Jeg tror, vidste hun ikke ikke, gad, så sagde jeg bare ja. Jakob, vidste du ikke det? Jeg votede det. Jakob? Det vidste jeg også godt. Dort, Jo, er I klar? Hvad? det er nok noget af det klammeste, jeg nogensinde har hørt nogen gøre. Hvad? Hvad har I gjort? Til andre folk gemmer. Jeg har aldrig taget en genopført det, hvorfor Jakob. Ja, det er fandme også ulækkert. Jakob, Shrek vote på dig. Hans genner er gode. Jakob. Så du kalder E og Ali også klam, eller hvad? Hvad? Så du kalder også E og Ali klam? Hvorfor har de gjort det samme? Ja. Hvor er man virkelig Ja, venner, det hvis er man ikke popper en andens genner? Er Ja, det det er man. enig? Så jeg har taget mig og Dort friendship peaked der. Ja, Yes, men bro. bro, er I stadig lige så gode venner, Jacob? Ja. Bedre end det. Du ved sådan, hvis man bor en anden skinner, så er man sådan connected by blood nu. Bro, Jacob? Det er det. Jamen, low-key. Jacob? Hvad skete der egentlig for dig, bro, da vi hentede dig i bil? Hvad? Du blev så mad på os. Hvad var jeres motiver? Jeg føler bare, I var sure på mig fra starten nu. Nej, du var sur på os. Hæderner. Hell yeah. Vi pullede bare op, Jeg svæver, det var sådan en misforståelse. Ja. I skulle bare invitere os til at smukke noget Sara. Jamen, vi har stadigvæk. Hvad, bro, red ikke det hele? Der var, du sagde ikke, om du havde et gram, bro. Bro, Jeg ikke. det er vikingskram. Nå, så der var 2 gram. Nej, altså der er også noget. Jeg sværger, vi får sådan 0,1 mere hver gang. Øj, Men altså, hvor meget tror I, I har tilbage? ja, vi har, det- vi har en færdig. Fordi- 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Skal man bygge et billede, eller hvad? Ja. Hvordan ved man, hvordan det skal være? Skal man bare selv finde ud af det? Ja, man skal selv finde noget af det. For jeg har jo aldrig set det billede før, så hvordan folk skal vide det. Jeg kan det. Hvordan bevæger du dig så hurtigt, Ali? Det er Jeg trick. føler mig ikke ordentligt, din boss. Starter man ikke bare lige ud med at tage dem alle derover, Det er jo sådan noget. Jo. Altså, det og så gør bygge jeg. det? Det gør jeg. Nej, det gør jeg også bare dårligt. Men hvad, kan man have flere gange? Nej. Tror jeg ikke. Det kan man. Nice. Ikke. Overhovedet ikke. Hvad? Overhovedet ikke. Nick? Nick. Så kan du ikke. Nichols. Folk glæder mig til at sove længe i morgen. Jeg er enig. Same. Hvad nogensinde du med? 9. Same. 50. Fordi i morgen Skal vi kysse ved indgangen, når vi kommer? 100. Har jeg fandme ikke noget problem med. Bro, hende der Carla, bro. Jeg vidste ikke, man må ryge lige ude foran skolen. Men det må man sgu da heller ikke. Bro, jeg mødte ind klokken 8. Og så står hun, du ved godt, sådan lige uden foran hovedindgangen. Like lige ude foran, ved de der bænke, der er lige ude foran, der stod noget røg i en cigaret. Sådan der, hvor alle gik ind. Men hvem? En hed Carla, bro. Det, jeg ved ikke lige. Men der var også lærer, der gik forbi, eller de sagde ikke noget. What the hell? Bro, hvordan skal det her billede, bro? Jeg har ingen idé om, hvordan det her... Må man også smoke zar inden? Ja. Det må man jo tydeligvis. Ja, det forstår jeg slet Men ikke. hvordan... Nej, det gør jeg heller ikke. Hvordan er der en... Jeg føler ikke, det fungerede. Hvad? Den er så hurtig. Oh my god, det var Shrek, bro. Alicia og Shrek. Oh my god, vi skal vote hinanden ud. Bro, jeg nåede ikke engang sådan... Og jeg nåede lige at få alle billederne hen. Vi er nødt til at vote Shrek, bro. De Men kender det er 100... Shrek. Begge to. De kender 100% hvem stemmer vi på Dora? Vi stemmer på Det Shrek. er på Shrek 2. Okay, fint. Hvornår skal vi vote? Om 1 minut. Fuck, de var hurtige alligevel. From to the... On the screen, to the right, to the king. That's my crown, that's my... Jeg gør den her fishing rod. Nu har jeg en fishing rod. I'm in the thick of it, everybody. They know me, rest knows I skate in and they froze. Hvad står der? From the king to the thing, to the thing. Noget af den duer. Fuck, jeg er grim. Hvor du vil svare på. Ja, Ja. det er vi nødt til. Nora er høj. Du vil egentlig ikke tage en til vote. Jakob. Men man skal stemme på... Vi stemmer på Shrek, ikke? Alicia sagde lige, at jeg var creepy. Man. Man. I kinda chill. Thanks, man. Tak, Shrek. Undskyld, jeg votede dig.
Bro, he's so weak. Jakob Halvorsen. Nej, hvad, Jakob? 8 på Jakob. Jakob? Det er begge så meget begge fix. See you, Shrek. In Hvorfor må man skrive had, men så må man ikke skrive shot? Okay, so that's what you all think. I see. Man, shut your booty cheek. Nej, det blev hele tiden bændt. På det her game, det er faktisk forfærdeligt. Det synes jeg er det bedste spil, jeg nogensinde skabt på jorden, bro. lige bag Fortnite. Ja. Hvorfor må man ikke skrive øres? Fordi du har... Fordi du bliver nødt Er til... det... Bro, jeg har den ikke. Nå. Du har den i. Hvad er det overhovedet, du skal? Tag de her boxes bag mig lige om lidt. Altså, det er min vindue. Kom nu. Nej. Kom nu i. Hvad? Du vinder i. Står ikke... Hvad? Vinder hvad? Du vinder. Det gør jeg så ikke efter det der. Jo, de er stadig rigtig bagud. Det kom Hvad sker der for min ting? med ham der tree shot, fucking tree. Oh my god. Hey, du kan tage flere. Lad den være. Ham der tree shot ind. Bro, spiller du finale eller hvad? Sådan noget redemption. No, oh my god, jeg er så ass lige nu. Kom nu i. Oh my god. Fuck, det skrald på frem. Jeg har mødt den største bøsse nogensinde. Du er dårlig i. Hvordan? Hvorfor kan jeg ikke? Ja, den mand var... Oh my god. Du kunne også bare have sagt, at du ikke gad at vinde. Bro, hvordan skulle jeg vinde den der? Ved jeg sgu ikke bolde den. I'm in the thick of it, everybody knows. They know me where it's knows I skid in it, they froze. I don't Hvad skal man? but no. Jeg kan ikke engang kigge. Oh shit, jeg spiller. Hvad fuck går det her ud på, bro? Select the highlighted tile to move there. Ali, gå væk. Hvad går det her ud? Jeg ved det ikke. No idea. Hvad er det, man skal? Ingen idé. Nå, det er Det sådan går for mig. noget, de tiles du har gået på før, de går i stykker. Nøj, den du.
Han har prøvet at sabotere mig. Den nigger. Ikke kom mod mig, Ellen. Lad være. Nej, Ellen, lad være. Du siger en bums, det ved du godt, ikke? Allan. Oh, hell no. Nej, hvad? Jeg er færdig. Jeg klikkede først din boozer. Shut up, Tuser. Nora vinder faktisk. Det er crazy. Norden er sindssyg. Vi vandt. Mig og Nora. Yeah! Bro, Dorit, hvis det kun havde været en, der skulle have vundet, så havde det været mig. Ja, det ved det. Bro, jeg havde 20 tal tilbage. Det er også Jeg havde ingen tal tilbage. Hvorfor tabte jeg? Hvorfor stod der, I lost? Det er fordi du kom anden pladsen på. Så, er jeg så stadig safe, eller ej? Nej, Jo. Hvem voter vi nu? jeg ved det ikke. Hvem er tilbage? Er Shrek stadig tilbage? Eller Alicia, eller hvad fucking hedder? En lille bums. Lift my crown, lift my brain, all it. Jo, hvem voter vi? Jeg ved det ikke, mand. From the penis. Hvem volder du? Jeg ved det ikke. Krisha. Shrek. Ja, Alicia. Hvorfor skal jeg også blive våget ud, eller hvad? Han er for god. Nej, du Alicia er ikke for god. Jeg vandt jo. Men du Jamen, voter du kan ikke stadig. blive Men du kan godt stadig... Nå, men kan hvem stemme voter vi på. på? Alicia. Han er for god. Ja, sure. Vi voter på Alicia, ikke, bro? He too good, man. Men skal jeg trykke på den der give your safety? Nej. Nej. Hvad gør det? Er det så, jeg giver det til en anden en? Ja. Ja. Jo, vi voter på Alicia, ikke? Ja. Kom igen, gutter. Det er jo Carsten X Pro Gamer. Det er selvfølgelig et genialt navn. Så det er ikke hans, det er din. Ja. Hvad fuck sker der nu? Jeg vidste, at du ville skrive det der. Hvorfor mig? What the fuck, ja? Man, fuck all niggas, man. Oh. Hvad laver du?
Noah. I can feel it. Feel it coming. I feel it coming back. Hvorfor er I bad? And I'll be the jury nu. Det er fordi, jeg har lige været i kamp, så jeg blev mudret, så jeg er nødt til at tage med. Hvad siger han? Hvad så, Ellen? Hvad er det spørgsmål? Er det grupper igen, eller hvad? Eller hvad er det, man skal? Man skal finde ud i, gør? Jeg tror, du skal finde alle flag. Men der er, det ligner altså ikke nogen flag. Når du skal finde sådan nogle handkerchips. Men hvad fuck skal vi løbe? Men jeg vidste ikke, vi er i gang. I feel it coming. Hvor skal jeg ud hen, bro? Du skal Men hvor skal jeg finde sådan ud? nogle ting. Jamen på hold eller alene? Men jeg er lavet faret vildt, bro. Hvad fuck er det, jeg skal finde, bro? Du skal finde sådan nogle halskæder. Og så skal du tilbage. Jeg kan ikke finde nogen halskede. Bare gør det bedste. Hvad nu? Skal vi alligevel ikke vote efter det her? Jo, men hvis du vinder, så kan du ikke blive smidt ud. Nej, men bro, hvis det er alle der voter, så voter vi bare på fucking en eller anden, ikke? Bro, jeg kan ikke finde noget, bro. Jeg har let overalt. Du går ned i hjørnet. Jeg har været nede i hjørnerne, men det er umuligt. Dort har allerede været nede og clean, bro. Hvor mange har I indtil videre? No. Jeg har 2. Bro, drop en. Og der er 1. Du skal finde... Fuck, hvor genial. Dum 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 day, dum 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 day. Jeg tabte den her, Ali. Hvis jeg ved. Der er nogen, der har 3. Men er de bare nede i hjørnerne, eller hvad? Ja, sådan højre og venstre. No, oh my god, det er ikke engang. Det er det, Ali prøver at sige. Ali, du kan godt nå det, hvis du skynder dig. Hvor mange har du? Der er en, der er fucking 10. Nej, der er 3. Der er 2, der har 3. Det er nemlig. Hvor mange har I? 3. Al, hvor mange har du? Jamen, der er en 3, der lige har fået den 4. Skal man ikke bare have 4, så vinder man? Hvad er den, du har? Hold nu kæft, det var. Løb. Jeg kan godt nå det. Bro, jeg kunne næsten... Bro, jeg fik 2. Jo, en eller anden, stop ham der. Stop manden. Okay. Jeg kunne have nået det. Hvem var det, der vandt? Shrek. Man, kill yourself, man. Dø. Hvorfor en faktisk med? Bro, hvornår skal vi vote? Om 50 sekunder.
Hvem vil du vide? Jeg ved det ikke. Altså, er det ikke kun ham der og Teddy ligger der, vi kan... Jo. Hvorfor har hende der lige skrevet nej tak? Hvorfor må jeg ikke skrive Nick her? Altså, så Nick, altså navnet Nick, og så og. Ja, en af jer godt lige tæve i. Bare lige for sjov. Skal vi vote in this bitch? Noget i den nu. Hvor er jeg henne? Okay. Hvem voter vi på? Easy Campo. Hvem voter vi på? Ham Hallo? der Trish Payet. Tas. Tricia Payet. Ja. Hvem er Strick på? Ham der er Strick på, det var ham der vandt. Nå nej, Ja. så kan vi gå på. Gå stem på Tricia Payet. Og der er jeg muted. Jeg sørger på, at han larmer for meget. Thanks. Nu larmer det ikke så meget. Fuck, det er dejligt med sådan nogle ro her. Voter vi? Store Nej, Trish Payet, eller hvad fuck han hedder. Ja, Trish. Det skal Hvad fuck er det et problem? Jeg er top. Ja, Jørgen. Nå, okay. I en pik. Fuck, du ser ked af det ud. Hvorfor kan ingen lide mig? You're not me. Dræb dig selv. Hvad sker der? Hvem har fået Dora? Mig? Jakob. Det er fucking... Bro, Jakob. Jakob. Hvorfor er du så en bums? Hvorfor? Hvorfor? Bro, hvordan fuck skulle jeg kun... Hvorfor? Jeg voter bare ham nu. Det kan du jo ikke, hvis du spiller sådan et spil. hvem er Thaj? Det er competition, din bums, mand. Nej, kun hvis der er det tager igen. Din pip, that's kind of rude. Oh my god. Vildt. Din bæk. Jeg så, at Jakob var sikker på, at det var mig. Okay. Men hvad? Han stemte på sig selv sammen der. Jeg stemte på Dora. Din fucking bums. Det er jo en chill, bro. Du så jo lige, der var 3 i din spil. Hvor hader han os? Hvor er så rude. Jakob, det er nu, vi skifter vores skins, vores cover og flow. Klar? Hvordan gør jeg det?
gå ind på hjemmesiden, ja. Ja. Og så gå ind på avatar, og så characters and creations, og så klik lige create new character. Så Jeg har. Creations. Okay, jeg skifter til Woodles. Ja, jeg tager ormen på. Og skifter den så bare, når jeg resetter, eller hvad? Ja, eller du ved, bare imellem. Du kan nu. Skifter Bro, hvad fuck går det her ud på? Den er Hvad ikke står på lige? Fucking eel, det her. Hvad er det? Det er virkelig ild. Er det easy? Bro, Shrek, han skal bare ikke vinde den her runde, fordi så kan vi stemme ham ud. Hvad skal man? Hvad skal man? Hvad skal man? Find balance, bro. Så man skal bare stå på den her... Hvad? No. Fuck Okay, den hold on. Fuck, du vipper lidt. Hvordan tabte det her lort ikke engang? Det er ikke nemt, når det bliver fucking små og sådan, du skal... Nej, det er fucking svært. Du har skiftet til den der snegl, eller hvad? Nej, orm. Hvad er snegl? Jeg mener orm. Snegl. Eller nej, jeg mener, du ved ham der sådan, du ved... Ahoy. Nej, ham der var fucking lang. Ja. Nå, ham der, ja. Hvem? Det er ormen. Jeg ved godt. Hallo, det er altså ret svært nu. Okay, men Shrek danser bare, bro. Det var Men ikke hvordan- nok, så kan vi ikke se sådan, hvor fucked han er. Oh my god, det var lige den sværeste, bro. Den var fucking mindre med diller. Hvorfor skal alle step forward, dog? Det er jo snyd. Jeg mener, alle der har klaret det, stepper. Jeg fejlede. Jeg har lige fejlet 2 i streg. Men det vil give mening, hvis alle, der fejler step forward. Nej. Hvordan? Jo, jeg klikker altså på det. Ja, er vi enige? Det var jeg faldt. Jeg døde, bro. Bro, hvorfor var jeg bedre på trackpad? Bro, hvad fuck er det her? Jakob, please Ali, vind, Jakob. please vin. Jakob, please vind, Jakob. Det er Ali, please vin. Jeg vil Please, det. bro. Ali, Jo, hvad? please. Det er jo fucking småt. Ali, please, Ali. Please, Han Ali. står og danser, bro. Ali, han danser på dig. Ali, han snyder. Ali, please vind, så vi kan stemme ham ud. Hallo, jeg klikker altså på dem, men den er... Er vi enige, bro? Den gjorde det samme med mig. Shrek out. Hvad? Det er jo fucking lille. Jeg sværger det hekserdans. Stop du. Jeg tror altså Shrek til... Hvem vandt? Nej, Shrek, hvem skal ryge ud? Jeg tror faktisk han snyder. Hvad er det for et skin? Hvem er Ellen? Ali, hvad fuck? Du ligner E.T., bro. Cursed. Bro, skal vi lige snakke om, hvem røg ud, bro? Det er så cooked, der stadigvæk er sådan... Bare smid mig ud, bro. Eller nej, smid Ali ud. Han har vundet det her spil før. Nå, jeg skal smide Ali ud. Nej, men hvem har safety? Ali. Jakob, Ali har vundet det her spil før. Ali skal ud. Er der ikke nogen, der Hvorfor er har du så safety? grim? Mig? Prøv at se ham her. Nå. Jakob, har du Woodles ikke ser safety? dejlig ud. Ham er altså... Jeg har et vote stil. alle dem kommer bare kigge på Shrek. Alle sammen bare kigge på ham. Nu er join. Join hvad? Bare ved at kigge på ham. Med kigge på ham? Er hun dansk? Ja. Ja. I skulle Michelle. Alle sammen på Shrek, men hun bliver jo en jury, og så ser det også mod hinanden. Nej, for hun vandt. Oh my god.
Vent, kan I book Ali? Kom lige på Discord, bro. Skriv lige på Discord, og så joiner han callet. Please. Jeg spørger, hvad hans Discord er. Kender jer for at vide i udviklingen, bro? Hvad er din Discord? Nej, man kan ikke skrive det. Du er på, hvad står der? Anden svag anstal. Men hvem voter vi? Ellen. Dora. Men vote på hinanden! Det er faktisk facts, det der. Jeg har votet Ja, på hvem har I Dort, jeg har votet på Dort. Hvor hvem voter du på? Mig? Dort vote på Jakob så. Jeg stemmer på, jeg kan ikke huske det, bro. Hvem skal vote? Jeg ved det ikke, bro. Stem på Dora. Men Nej, det var så ham, dør der jeg. bestemmer, hvem der ryger ud, så. Er det? Jeg kunne ikke nå det. Den votede selv. Giv mig bagved, ad! Fuck, hvor sjovt. Din pik. Ja. Are you dansker? Man, you're som chill. Så lille. Man, you're som lødt. Please ikke stemme mig, please ikke stemme mig. Please step på Nora, det kunne Nej, være så please. Ja. Okay. Jeg tror ikke, I forstår, hvor hårdt vi skal til i den her sidste game. 100! Men... GG. Dræb jeg selv. Doriel. Fuck, det er en toxic game. Bro, vi skal tryhard det her. Er I klar over det? Okay, hvad Han gør er vi? jo... Det er en fight, not fight. Og- Try to remain at the Altså, top of the tunnel. okay, vent. Vi skal bare forene os til at vinde. Så 2 fokuser ham, 1 bliver deroppe. Hvad er det, man skal? Jamen, det er 1 mod 1, tror jeg. Bro, han er lige... Lyra har de mor i fletter. Damn. Men så man skal bare op. Hallo, svar mig! Hvad? Ja. Skal man bare på toppen af det, eller hvad? Billede. Okay, ja, hallo. Alle sammen på hende der. Alle sammen på Shrek. Pas på, I ikke skubber hinanden. Når I heroppe, så skal I bare blive heroppe. Fordi vi skal have tid heroppe. Gik hit den, Nikkel. Du heroppe, ikke slå hinanden, når Shrek er væk. Han fører allerede, bro. Han fører! Det er fordi han er 3 mod 1, bro. Han skal bare slå mod 1. Ja, han skal bare slå, bro. Vi skal bare hit this dick. De skal, nej, en af jer skal slå på alle 3, En af så skal han... følge efter ham. Jeg skal følge efter ham. Nej, en skal slå på de 2 andre, så han kan vinde. Hvordan fuck har han 29? Ja, det er hacks. Men y'all feel me. Bare bliv ved med at hoppe, Jakob. Jeg bliver kastet ud hele tiden. Få Bulescore til at slå på 2 af jer, så han får flere point end ham der den anden. Hvor mange point har han? Tjek lige. Jo, I står Jakob og ham står lige nu. Han Hvor mange hopper, point har han? han Ikke hopper ud. fucking meget. Meget har han. Du skal blive her. Meget har han. Ja, det er svært Han har at se. 46, 48, 49, 50, Du må ikke falde ned. 51, 52, 53, 54, 55, Okay, jeg blev skubbet langt. 56. Jakob, du vinder. Yeah. Vi ved, Jakob. Hvad er du? Jakob vandt. Jakob vandt. Vandt du, Jacob? Ja. Girl, I wanna be so... Men hallo, det bliver jo en jury. Bro, hvis vi voter ham ud, så bliver han en jury, og så... Ja, hvem fuck voter han på os 3? Ja, det er det.
Hvem er Foxy, Det er bro? så meget dig, Jacob. Hvem fuck er Foxy? Det er bare hans... Det kan være everywhere. Jeg sværger, vi bliver bandet. Jeg svører. Sådan er han ikke Åh, hvad? report mig lige nu. Ja, jeg tror, vi bare... Lige pludselig, så blev vi bare spottet, og så kom vi ud sådan her. Det er egentlig klamt. Når jeg kigger på Ellen, ikke? Fuck, hvad siger jeg? Se hvem der siger det, seriøst. Når du giver fingre mod... Men hvem skal vi vote? Hvem skal vi vote? Shrek? Rick? Okay, godt. Nej, okay, vote nu. Nej, hold din kæft over din fucking pik. Så siger vi det, så er der nogen bliver sur. Fuck, han skal... Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg er blevet votet ud så hårdt. Og Jo. det er nu. Hvad? Royal Blood. Han snakker ligesom Storsilo, bro. Ja. Det er godt, du vandt, Jacob. Jacob bruger din steel vote på at vote ham endnu Men hårdere okay, ud. det er for sent nu til at bruge stil på. Overvej, hvis du tog hans og brugte den på ham selv. Ja, det er fucking genialt. Gør det. Jeg kan ikke nu. Hvornår kan det så? Næste runde eller sådan noget. Jamen, der er det her er det er det sidste vote. Nå, okay. Det er faktisk Så rigtigt. gør Men i juries, det var 3 Jamen, mod bro, 2. der er 5 juries, der er Dora, der er E, der er de 2 Shreks, og så er der ham der er Trish. Ja. Men er der 3, der kan være vinder, altså der kan være i vinderpodium, eller er det kun 2? Ja, det er 3, tror jeg. Det er 3. Og han må græde lige nu. Fuck, vi kunne være børn og sige, ja, min første klasses lærer er din mor, jeg bollede. Men hvad sker der så nu? Hvad sker der nu? Og så Shrek 2. Brødrene Syd min er pik. samlet. De har nået til slutningen. Ja, det er også... Altså, er I klar, hvor mange juries der er? Altså, jeg ved, de gider ikke vote på nogen af os. Oh var kun my to, god, der det er gider. faktisk de skal vote på nogen af os, jo. Ja, De taber jo lige meget hvad. ja de svarer, nej, de stemmer så meget på Noah, så han er den mest... Nej, fordi Noah, han... Hvor kan man ikke skrive Pixel? Men hvad er vi i gang med lige nu? Jeg har ikke lige følge med, hvad sker der nu? Vi skal vælge en vinder, og det skal være så meget Noah. Ja, bro, jeg har aldrig vundet det shit. Jeg har faktisk heller aldrig vundet. Nej, men rum. Du har stemt mig. Jeg har vundet dig. Man ved, Shrek han stemmer Wom, 100% ikke Ali. Wom, Buddha Squad. Bare fordi du votede mig. Wom, nigga. Altså, tror jeg sørger, du har votet mig som winner. De levede lige alle sammen. Skal I vælge? Klammer. Fuck, jeg sørger ved at spille den så godt, den her. Ja. Så der har været sacrifices along the way, men...
Det har fandme været godt spillet. Men så nu hvem der vinder, eller hvad? Det er sjovt, vi har en spectator. Foxy. Foxy. Hvad fuck laver hun her? Dræb dig selv. Jeg håber fandme, jeg kan count on your votes. Hvad? Men skal vi have en Sarsa session næste weekend? Hvad i dit hus, eller hvad? Yeah. Bro, det er fucking originalt. Yeah! Se, Get hvordan that. han begynder at smile. Nej! Yes. Ikke stem på Ali! Nej, Jacob mener. Det er sjovt, vi stadigvæk hedder Lyra og Aden. Yeah! Hey, let me get this one, man. Se han Jeg vil gerne se Ali smile, eller ja, Ali smile, bro. Hvad er Foxy? Nå, Nej! Ja. Let me get the win, man! Mit smil. Bro, Jakob ser ud, som om han ikke engang ved, hvad der sker. Oh, please. Jacob, please. Please. Yeah! Store det er ikke. Nej, nu er det ikke færdigt endnu. Hvorfor ikke? Lige på Hvorfor mit er der- smil bagved. Hvem fuck er igennem at share sin boller, bro? Hvorfor er det ikke færdigt, Jacob? Tjabba. Jacob, hvorfor er det ikke færdigt? Du vinder lige nu. Du vinder. Det er E. Det er Ellen. Det er mig. Jeg Hvor vinder. han vinder faktisk. Jamen, det er fordi, jeg er bare bedre, Jacob. Hvor har 100% win record. Det har jeg vist. Fuck, jeg er kold. Fuck, Karsten Fejler. Expo Game. Hvem er det, der Det fejler? er Ariel. Det er Tjørnebusken. Det er så Jakob. Lad nu være. Bro, jeg det, jeg var siger. med win. Jeg har muted i. Jeg Jeg kan ikke gøre. I'm so cool, bro. Du tænker, at man mutede en og lod være med at unmute dem i rigtig lang tid. Ja, det burde vi også gøre nu igen, bro. Det har jeg jo gjort. Se nu, bro. Hvad? Bro, overvej, den her mand her, han har et 100% win rate i det her spil. Jakob, kig lige mit smil. Se, hvordan han lige har dabbet dig op. Jakob, se lige mit smil. Fucking genialt. Hold on, pose for the picture. Hvorfor? Kom. Ej, vi er klamme. Vent nu, jeg skal lige have et billede af alt sammen. Men Jakob, skal vi så gå ind i en horror game og tage billeder? Kan I huske det? Ja. Ja. Hvor ja, det kan jeg godt huske. Fuck, det var genialt. Send i DC. Bro, jeg tror, det er mig, der ejer størstedelen af dem, men så skal jeg til min mobil. Oh my god, jeg elsker Roblox sådan slædesvis. Prøv at se, hvor godt kvalitet. Ja. Men når du Nu selv... er smil. Bro, fuck. Jeg får se Dorit, han græder. Se de to klamme steder, der har bagget ham op. Det er sådan, det er deres barn. Og han har sådan vundet et eller andet. Dorit, hvorfor græder Dorit? Jakob, vi har bygget ham af sådan en reservedel. Se Noahs arm. Ja, og jeg har taget Dorats sjæl og puttet i den. Ja, Det har vi i præcis, stedet. Noah. Du er stresset, Det er du derfor, har jeg så ikke- meget. Oh my god, jeg har lige fundet et fucking fedt skin, bro. Men jeg gider ikke bruge penge på det her. Bror, jeg har det er genialt. 125 Robux. Jamen, det koster 175 på Kigge, bro. Vi finder nogen, der er billigere, tror jeg. Bro, Det er det rigtige jeg, skin. ja, bro, jeg har altid haft lyst til bare at have et fedt skin, bro, men det, ikke når det koster så meget. Bro, jeg Altså, jeg er Fordi stadig jeg har muted i. lyst til at gøre det her. Jeg skal vi spille lidt horror game. Nej, bro, jeg skal i seng. Facts. Jeg tror, det er lavet til sådan noget her, bro. Nu kan jeg høre i. Ja, hej. Kan Oh my god, I. Hvad? Ali, kan du ikke please, Ali, købe det skin? Please. Giv ham det lige. Ali, køb det Ja. her, bro. Køb det her. Men jeg kan give 125 ud. Bro, Giv ham. min... Han skal No have need. sit første skin, fordi han vandt No det. need. Ja, Nora skal have sit Okay. Nej, men, oh my god, den der red jeg har set. Men bro, jeg vil gerne have et eller andet sådan virkelig grineren skin. Men bro, Den du har bro, nu.
Ja, men jeg går altid ind, hver gang jeg skal lave en Roblox character, så går jeg ind, og så kigger jeg på noget, der er gratis. Jeg kan alligevel ikke forstå det. Hvad? Det står så... Ademos Molokish of Red Hvor er det, man ser henne? Sådan ting, man kan købe, når der er marketplace. Fuck, det der fede maskine, det var fedt. Direct shoot. Hvad for nogle ting skal man søge på for at finde fedt skin? Oj. Ynerne kun dine. Oj. På røven. Nej. Eller Ali, hvad skal man søge på for at finde sådan en sjov skin? Og Skriv characters. ja, gå ind på en, der er sådan en, der hedder Bad Boy. Han laver alt det der sjov. Bad_B0y. Bad_B. B0. Hvad? B0y. In marketplace. Ikke ind på... Jo, det kan du også godt, tror jeg. Nej.